Hun blev født som sovjetisk statsborger i Hviderusland, men er nu Danmarks repræsentant ved årets Miss World-konkurrence. Hun er europamester i taekwondo, og det levende bevis på, at en opvækst i et lille samfund på Bornholm ikke er nogen begrænsning, når man nu har sat sig for at ville erobre verden. Selvsikkerheden fejler ikke noget for Lisa Lenz, hvad enten hun udtrykker det med cirkelspark foran spejlet, eller når hun poserer foran kameralinsen. Lige nu har hun godt gang i karrieren som model. Men siden hun var 10 år, har hun været en af Danmarks bedste i det her. Og som om det ikke var nok at være europamester i taekwondo og nordisk mester 7 gange, læser hun nu til en karriere som projektleder i mediebranchen. Først går turen dog til Sydafrika, hvor hun skal dyste om titlen som Miss World den 16. november. Velkommen, Lisa. Det er noget af et program, du har lagt, og du er kun 21 år gammel og skal være verdensmester og være Miss World og have uddannelse og alting på én gang. Hvor får du al den energi fra? Jamen, jeg har altid været ambitiøs, og så har jeg nogle rigtig, rigtig gode forældre, der bakker mig op i alle de ting, jeg foretager mig. Så det er nok der, jeg får min motivation fra. Du har jo altså noget specielt kombination af erhverv, hvis man kan kalde dem det. Du er europamester og danmarksmester flere gange i taekwondo, og så er du så nu blevet udtaget til at være dansk repræsentant med Miss World. Hvordan blev du det? Jamen, man må jo sige, at det er to vidt forskellige verdener. Og bag udvælgelsen til Miss World, der var det Lene Memborg fra Pretty Danish-organisationen, der har valgt mig. Hun udplukkede nogle kandidater, og så var der en dags casting, hvor man skulle igennem en intelligensprøve og en personlighedsprøve, og så skulle man have taget en masse professionelle billeder og gå noget catwalk, og så blev man så udvalgt. Og det blev så dig. Og det blev mig. Og der var kun en, der blev udvalgt, og det bliver så ja, dig. Og hvornår er det så, du skal afsted til Miss World? Jeg skal afsted den 16. november, og konkurrencen var så en hel måned, og så ser man finaleshowet den 13. december. Og det er jo en kæmpe ære for mig at kunne få lov til at repræsentere Danmark til noget, der er så stort. Så det ser jeg rigtig, rigtig meget frem til. Der er jo altid de her Miss World-konkurrencer. Der skal man jo altid sige noget med, at man tror på verdensfreden og sådan noget. Du skal sælge dig selv. Hvordan vil du sælge dig selv til Miss World i år? Først og fremmest, der blev jeg valgt på fighterviljen. Så det er helt sikkert det, jeg vil spille på til konkurrencen. Og så tror jeg, det er meget vigtigt, at man bare er sig selv, og ikke er indøvet og virker naturlig, og har den rette udstråling og er afslappet. Så det tror jeg, jeg vil prøve på til selve konkurrencen. Men du skal jo virkelig ud og sælge dig selv, kan man sige, både på ord og på den person, du er. Men du skal jo også sælge dig på dit udseende, og du skal jo stå i badedragt for eksempel over for et par milliarder mennesker, tror jeg nok, der kigger med på det her show. Hvordan er det? Det skal jeg også. Det bliver noget af et pres, men nu er jeg jo vant til at være i pressede situationer gennem min sport, hvor jeg både har været til verdensmesterskaber og europamesterskaber, så er jeg jo vant til, at der er utrolig mange mennesker, der kigger på, så det er helt klart noget, jeg vil kunne bruge til Miss World-konkurrencen. Men jeg tror bare, det er meget vigtigt, at man har det godt med sig selv, når man er på scenen og udstråler, at man er glad. Og det er sådan, man kommer længst, tror jeg. Du står jo overfor, eller har stået i det her efterår, overfor et rigtig stort valg. Fordi verdensmesterskaberne i taekwondo bliver afholdt, samtidig med, at Miss World bliver afholdt. Så du skulle vælge det ene til eller fra. Ja. Hvad gjorde du dig overvejelser, da du skulle tage den beslutning? Det var virkelig et stort dilemma, jeg kom ud i på det tidspunkt. Fordi Miss World-konkurrencen blev jo rykket i sin tid på grund af konflikten mellem Georgien og Rusland. Mm. Og det resulterede i, at jeg ikke kunne komme med til verdensmesterskaberne. Og for en eliteidrætsudøver er det jo et kæmpe valg at skulle stå og vælge imellem. Men jeg tænkte, at jeg ville prioritere Miss World den her gang, fordi det er once in a life chance oplevelse. Og VM kan jeg forhåbentlig kvalificere mig til en anden gang. Så at du nu er på vej til Miss World-konkurrencen, betyder ikke, at din taekwondo-karriere er slut? Det betyder det slet ikke. Jeg vil stadigvæk blive ved med at dyrke taekwondo og stille op til de stævner, jeg nu skal stille op til. Og jeg bliver ved med at være på landsholdet og holde min træning ved lige. Hvad vil du helst vinde? Verdensmesterskaberne i taekwondo eller verdensmesterskaberne i skønhed?
Det er jo også et dilemma, du sætter mig i lige nu. Men nu har jeg jo prøvet at vinde juniorverdensmesterskaberne i taekwondo, så nu er det blevet tid til at vinde Miss World og sætte det lille Danmark på verdenskortet for første gang. Ja, så vi har aldrig vundet før. Det har vi ikke, og det synes jeg godt, vi kan tillade os den her gang. Den der fightervilje, du har med at komme så langt, for det fik jeg sagt i starten, at du er født i det daværende Sovjet, flygtede derfra med dine forældre til Bulgarien og kom så her til Danmark, hvor I slog jer ned på Bornholm også i et lille samfund der. Hvor har du den der fightervilje fra? Er det den opvækst, der har gjort det? Det tror jeg. Det er helt sikkert det, der har gjort det, fordi jeg har, siden jeg var lille, der har jeg følt, at jeg skulle blive til noget stort og kæmpe mig op i systemet, så det har helt sikkert været en motivation for mig at nå det højeste. Ja. Hvordan kan taekwondo kombineres med at være fotomodel? Får man ikke mange blå mærker? Det gør man en gang imellem, men så har vi jo... Ja, ja, det er jo et svært spørgsmål, men... Vi kigger efter, når du står der i badedragt op på scenen, om der er nogle blå mærker, eller om de lige kan dække det. Det kan være, at de kan retuschere det væk. Ja. Hvis du nu så bliver verdensmester i taekwondo igen på et tidspunkt, hvis du så bliver verdensmester i skønhed, hvad er det tredje verdensmesterskab, du skal sige så? Det tredje verdensmesterskab, det må jo så være min uddannelse. Jeg er jo lige kommet ind på Danmarks Mediehøjskole på linjen Medieproduktion og Ledelse, og det er en uddannelse, jeg har drømt om at komme ind på. Så det er helt sikkert der, jeg gerne vil bruge rigtig mange kræfter og nå langt. Så et VM i medier. VM i medier til sidst. VM i medier. Nu er det Miss World-konkurrencen i hvert fald, der står først og fremmest forude. 13. december er der premiere, hvad det hedder, er den store, store konkurrence, der vi krydser alle sammen fingre. Tak skal du have. Og tak for besøget. Selv tak.